Hej og velkommen til programmet Ordet på bordet. Mit navn er Jan Hansen. Jeg er pastor i Livets Kirke. I Livets Kirke holder vi til på Kløvermarksvej nummer 4 i det Økumeniske Hus. Og vi er med på søndag kl. 18.00. Og du er hjertelig velkommen til at komme og besøge os. Vi tror på det, som står i Bibelen. Vi tror på hele Bibelen. Vi tror på, at Bibelen er Guds ord. Og vi tror, at Gud sendte sit ord for at åbenbare, hvem han er, og hvad han står for, hvad han mener, og hvad han vil gøre i vores liv. Så det vil sige, når vi prædiker og forkynder Guds ord, så forventer vi kraften, som forløstes gennem Jesu offer og gennem Jesu liv midt i blandt os. Vi forventer, at han gør de samme tegn og under midt i blandt os, som han gjorde, mens han vandrede rundt på jorden. Og ved du hvad, han gør det? Han virker med sin kraft. Han læger mennesker. Han taler ind i menneskers situationer, menneskers liv og hjælper dem og støtter dem og styrker dem. Han føder mennesker på ny og skriver deres navne ind i livets bog og giver dem en helt ny start på deres tilværelse. Så du er hjertelig velkommen til at komme og besøge os i dagens program. Skal vi tale om tro? Og vi skal tale om en tro, som erobrer, en tro, som henter ud, en tro, som producerer resultat. Vi skal ind og kigge på en kvinde, som startede med at få en information omkring, at hun kunne få et under ind i sit liv. Men hun sluttede med at modtage underet og blive fuldstændig rask i sin tilværelse. Og hvorfor gjorde hun det? Fordi hun mødte Jesus, og det møde med Jesus skal vi gå ind og se på nu. Så lad os gå ind for at tage Bibelen frem og se, hvad Gud siger om, hvordan vi kommer til at leve et liv i kraft af Kristus. Så kom vi indenfor. Og lad os starte med at lægge den her halve time over i Guds hænder. Og bede ham om at velsigne den. Bede ham om at åbne dit hjerte. Bede ham om at skabe åbenbaring ind i dit liv, så du og jeg kan leve i kraft af hans ord. Lad os bare bede sammen. Far, jeg takker dig for din velsignelse, som du forløser ind over menneskers liv lige nu. For jeg takker dig for enhver, som har sat sig ned for at lytte på dit ord. Og åbner sit hjerte for at lade dit ord fylde sit hjerte, for at lade dit ord udruste sig, for at få vokse op på alle områder af sit liv i tillid til dig, og i tillid til, at du fører dit ord igennem til sejr i enhvers liv, som tillader dit ord at virke med sin kraft og sin styrke i og igennem dem. Far, jeg ærer dig, for at din gode vilje må ske i menneskers liv overalt i Østjylland. Far, at de må træde ud i kraft af det, du har lagt ned i deres hjerte og lægger ned i deres hjerter i dag, far. Jeg ærer dig for åbenbaring i Jesu Kristi navn. Amen. Jeg tror af hele mit hjerte, at Gud vil virke sit ord for at forløse det, så du og jeg kommer til at leve vores liv i kraft af Guds ord. Han sendte sit ord, og så bragte han lægedom. Han sendte sit ord, og det kom i kødsskikkelse i personen Jesus Kristus. Og så besejrede han denne verdens magt, eller denne verdens fyrste. Han kom fra himlen med den himmelske herlighed. Han kom med den i sådan en grad, så han kigger på disciplene og siger, når I går ud og prædiker og forkynder, så skal I prædike og forkynde og sige, at Guds rige er kommet nær. Så når Jesus kom, så kom han med Guds rige, så kom han med Guds evne, så kom han med Guds styrke, så kom han med Guds formåen. Man kan også sige, at han var de her ting i køds skikkelse. Og så viste han dig og mig, viste verden, hvilket enormt privilegie det er at leve i kraft af ham. Han opvagte de døde. Han taler i Lukas kapitel 4, vers 18, og siger, at han kom for at prædike frihed for fanger, syn for de blinde. Amen. Frihed for dem, som sidder i mørke. For at de lamme skulle kunne gå. Prædike et nådeår. Prædike evangeliet for de nedbøjede og for de fattige. Et godt budskab om frihed. Et godt budskab om lægedom. Et godt budskab om økonomisk velsignelse. Amen. Jesus kom for at vise Guds rige for dig og mig. Og for at demonstrere for os, hvordan et liv er, når Guds rige er kommet nær.
Amen. Jeg tror hele mit hjerte ikke, at han havde forestillet sig, at vi skulle glide tilbage i et liv, hvor vi var underlagt omstændighederne. I et liv, hvor vi ligesom holdt tilbage som menigheder. Det er paradoksalt at tænke, at op til 300 år efter Jesu bortrykkelse, der kom folk til menighederne rundt omkring for at få lægedom. Det var naturligt, at disciplene helbredte. Det var naturligt, at disciplene opvagte døde. Det var naturligt, at Guds kraft virkede midt iblandt dem. Jeg tror, vi som kirke skal tilbage til den naturlighed. Skal tilbage til styrken og kraften, som findes i ordet. Amen. Skal tilbage og se Guds herlighed i sådan en grad, at ting forandres der, hvor vi er. At omstændigheder ændrer sig, at Guds rige etableres, der hvor du bor, der hvor du taler, der hvor du omgås, der hvor du eksisterer, der er Guds rige. Amen. Du ved, Guds rige er ikke et hus, det er ikke en bygning, men det er levende stene, som består af mennesker, som er fyldte med ham, af mennesker, som har lagt deres liv ned for ham, af mennesker, som har tilladt hans ord, som har tilladt hans ånd, har tilladt hans nåde at virke i dem og igennem dem. Gud kommer aldrig til at dele dig med nogen anden. Så hvis han er anden prioritet i dit liv, så har du ikke Guds kraft. Hvis han er anden prioritet i dit liv, så har du ikke Guds nærvær. Hvis han er anden prioritet i dit liv, så har du ikke den del, som Gud vil flyde over på din indtægtsside. Fordi hvis der er noget, der er gængs, hvis der er noget, der er normalt i evangeliet, hvis der er noget, Jesus trykker på, så er det, at hver gang vi kommer til vores far, når vi kommer til ham i tro, den troende, hvad skal den troende? Den troende må komme til Gud med en forventning om, at han findes til. Og så står der lige efter, og lønner den, som søger ham. Så lige så vigtigt som det er for dig og mig at være overbevist om, når vi kommer til Gud, at vide, at han findes. Lige så vigtigt er det for os lige efter, lige så vigtigt er det at vide, at han lønner dig, når du søger ham. Når Jesus taler fader vor, vi hopper i alle kirker hopper vi bare direkte til fader vor, men når han underviser om fader vor, så står der, gå ind i dit lønkammer, luk din dør, bed til din far i det skjulte, og så står der lige efter, så står der ikke bare, så skal du blive glad og tilfreds, nej, så står der, så skal din far, som ser dig i det skjulte, lønne dig. Hvad for noget? Ja, når du beder, så det er det, Jesus siger, når han lærer os om bøn, så siger han, når du beder, så lønner Gud dig. Hvem lønner han? Den, som forventer det. Så det vil sige, at der er noget, som har med tro at gøre i dit og mit hjerte, og der er noget, Gud vil give dig, hver gang du omgås med ham. Jeg vil våge påstå, at du kan ikke omgås med Gud i ånd og sandhed, uden at han lønner dig. Uden at hans herlighed smitter af, uden at hans styrke smitter af, uden at hans nåde smitter af, uden at hans glæde smitter af, uden at hans økonomisk velsignelse, uden at hans favør kommer over dit liv. Gud vil længes efter at lønne dig. Så lad os lade være med at begrænse ham, men lad os tillade ham at lønne os og bare sige, ja Gud, løn mig Gud. Løn mig med dit nærvær. Løn mig med din velsignelse. Løn mig med din styrke og med din kraft, Gud. For jeg søger dig af hele mit hjerte og hele min styrke. Så værsgo og løn mig. Og vi taler om, hvordan troen fører til fuldendelse i dit og mit liv. Du ved, hvordan troen på ordet, hvordan tilliden til ordet, fordi du ved, tro er fast tillid. Og du og jeg må have en fast tillid til Guds ord. For hvis du tvivler på ordet, det vil sige, hvis du går til Guds ord og siger, nu skal jeg se, hvad Guds ord siger, men ej, det tror jeg ikke på. Ved du, så er vi, som Jesus siger, som et havets bølge, som skyller ind og skyller ud, og skyller ind og skyller ud. Og så siger han sådan her, sådan et menneske skal ikke forvente at få noget fra Gud. Men mit liv, det handler ikke om at få noget. Altså, ved du hvad, så er du dum. Hvad mener du, pastor? Jeg siger, jeg er dum. Ja, nu skal du forstå, hvad jeg mener. Jeg mener, når vi kommer til Gud, så giver han dig evigt liv. Så det første, han giver dig, det er det bedste, han har. Amen. Og på samme måde, når det første, han giver os, han ofrer for vores skyld, det er sin søn, Jesus Kristus.
Så det er klart, at han vil give dig alt andet. Hvad er størst? Offeret i Kristus, som giver evigt liv, eller lægedom ved hans sorg? Det er offeret, hvor han døde en smertefuld død for din og min skyld, for at du og jeg skulle kunne få evigt liv. Hvad er størst? Offeret, som har med evigt liv at gøre, eller økonomisk velstand, økonomisk velsignelse ind i dit liv? Det kan godt være, at nogle af os har så forskruet sind, så vi synes, at penge det er større. Og der findes jo nogen, der vil sælge, men der er der slogan, der siger, at der er nogen, der vil sælge deres mor for penge. Men du ved, i Guds øjne, så er sønnen langt kostbar end det kostbareste af alle slags. Så det er klart, at økonomisk velsignelse er en biting i forhold til din frelse. Lægedom er en biting i forhold til din frelse. Fred er en biting i forhold til din frelse. Alle omstændigheder, som du er over, er en biting i forhold til din frelse. Det første, du starter med, når du kommer ind i Guds rige, den eneste vej ind i Guds rige, der du bliver født på nyt, du bliver renset i Jesu blod, du bliver vasket fuldstændig ren. Og Jesus siger, at du og jeg, vi er kaldet til at søge Guds rige, og så siger han, så skal alt det andet, alt andet gives jer i tilgift. Hvad er alt? Det er alt. Er det en bil? Ja, det er en bil. Er det et hus? Ja, det er en hus. Er det en ægtefælle? Er det en kæreste? Ja, det er en kæreste. Ja, det er en ægtefælle. Er det velsignelse på alle områder af dit liv? Ja, det er velsignelse på alle områder af dit liv. Er det, at Gud er med dig med sin kraft og med sin styrke? Ja, det er, at han er med dig med sin kraft og sin styrke. Er det, at salvelsen flyder over dit liv? Ja, det er, at salvelsen flyder over dit liv. Alt andet skal gives dig i tilgift. Hvad skal vi gøre? Vi skal søge Guds rige først. Amen. Så Gud kalder os til at sætte prioriteten. Og det vil sige, når vi søger hans rige først i vores liv, så siger Jesus, så kommer de andre ting til at gives os i tilgift. Hvad så, hvis jeg ikke søger Guds rige først? Men så falder det andet princip. Så gives de andre ting ikke i tilgift. Så Gud siger, søg først Guds rige. Så skal alt det andet gives jer. Så jeg tror ofte, at du og jeg, når vi er ude i ørkenvandring eller omstændigheder i vores liv, som ikke er gode eller gunstige, så er det fordi, at vi prioriterer ikke, som vi burde. Vi sætter ikke Guds rige først. Og ved du, jeg behøver ikke bare tale til dig. Når jeg taler med en finger imod dit liv, så er der 3 imod mit eget. Fordi hvor er det tit, at man har en omstændighed, man har en situation, og så forsøger man at løse den selv, i stedet for at sætte tillid til sin far i himlen. Hvor er det naturligt, at vi ligesom gør, hvad vi kan. Men Gud har ikke kaldet os til at gøre, hvad vi kan. Gud har ikke kaldet os til at løse ting selv. Gud har kaldet os til at sætte lid til ordet. Gud har kaldet os til at sætte vores lid til, at han fører tingene igennem for os. Amen. Han gør alle ting vel ind i vores liv. Og nu taler jeg ikke om, at vi ikke skal gøre. Hvad skal vi gøre? Vi skal prioritere ham først. Vi skal søge ham først. Vi skal strække os efter ham først. Vi skal gøre hans gerninger først. Vi skal gøre alt det, han har kaldet selv og udrustet os til først. Hvornår skal du gøre det, Gud beder dig om? Først. Hvornår skal du huske det, Gud har sagt? Først. Hvornår skal du strække dig efter ham? Først. Amen. Så det vil sige, hvis du sætter ham først, så siger Jesus, så kommer alt det andet til at gives dig i tilgift. Der er en kvinde, som vi skal læse om, og vi skal ind i Markus kapitel 5. Markus kapitel 5, vers 25. Og så står der sådan her om kvinde der. Der var en kvinde, som havde lidt af svære blødninger i 12 år. Hun havde døjet meget af mange læger, og alt, hvad hun ejede, havde hun sat til, uden at hun var blevet hjulpet. Det var snarere blevet værre med hende. Hun havde hørt tale om Jesus, og kom nu i skaren og rørte bagfra ved hans kappe. Til hun tænkte, hvis jeg får rørt, om det så kun er ved hans klæder, bliver jeg frelst. Straks tørredes hendes blods kilde, og hun mærkede i sit legeme, at hun var blevet lægt for sin plage. Straks da Jesus mærkede på sig selv, at den kraft var udgået fra ham, vendte han sig om midt i skaren og sagde, hvem var det, der rørte ved mine klæder? Hans disciple sagde til ham, du ser jo, hvordan skaren trænger sig om dig, og dog spørger du, hvem var det, der rørte ved mig? Han så sig omkring for at få øje på hende, som havde gjort det, og kvinden kom frygtsom og bævende, da hun vidste, hvad der var sket med hende, og hun faldt ned fra ham og sagde ham hele sandheden. Og han sagde til hende, datter, din tro har frelst dig, gå bort med fred og vær helbredt for din plage. Så her ser vi kvinden med blodgang,
som er i en situation, hvor hun er prøvet med en forfærdelig prøvelse over sit liv. Hvor hun oplever, at blodet bare ikke kan stoppe. Det flyder bare fra hende, og det har gjort det i en lang periode, det er så 12 år. Hun havde døjet af mange læger. Alt, hvad hun ejede, havde hun sat til. Hun havde tabt hele sin formue. Og så hører hun tale om Jesus. Og når hun hører tale om Jesus, så hører hun om, at Jesus han helbreder. At Jesus han gør under. At Jesus han gør kraftfulde ting. Og hvad er det, hun gør, når hun hører tale om Jesus? Så bøjer hun sit hjerte mod det ord, som er talt. Hun bøjer sit hjerte mod det, som er sagt. Jeg tror, hun begynder at lytte til folk, som nævner navnet Jesus, som fortæller om historier, som fortæller om vidnesbyrd, som er sket. Og hun begynder at få en oplevelse af, der står her i vers 28, at hun tænkte, siger hun. Eller står der, hvis jeg får rørt om det så kun er ved hans klæder, bliver jeg frelst. Hun tænkte, hun resonerede over, hun overvejede, hun lagde planer, hun begyndte at drømme og håbe på. I 12 år havde lægerne ikke kunne hjælpe hende, og nu var hun hun var broke, hun var fattig, der var ikke flere penge længere. Så hun kunne ikke gå til flere læger, hun kunne ikke tage en nye forsøg nogle steder, fordi der var ikke nogen penge at betale det for. Men nu hørte hun om en mand, som lægte mennesker. Hun hørte om en mand, som tog folk ud i frihed. Hun hørte om en mand, som oprejste døde, som rensede den spedalske, som gav den blinde sit syn igen, som gav den lamme sin førlighed tilbage. Hun hørte om en mand, som helbredte visne arme, som gjorde tegn under mirakler. Hun hørte om en mand, som prædikede om, at Guds rige var kommet nær. Så hun tænkte, står der her, at hvis jeg kommer hen i nærheden af ham, og bare får rørt ved hans kappe, bare får rørt ved hans klæder, så bliver jeg rask. Jeg må opsøge den her Jesus. Jeg må finde den her Guds søn. Jeg må strække mig efter ham. Og hvis vi går ind i Matthæus kapitel 9, så står der i Matthæus kapitel 9, vers 20. Så står der i kapitel 9, vers 20. Hvis du går med mig derhen. Matthæus kapitel 9, vers 20. Det er samme beretning. Der står sådan her. Og se en kvinde, som havde haft svære blødninger i 12 år, nærmede sig bagfra, rørte ved kvasten på hans kappe. Og så står der, hvorfor hun gjorde det. Der står, til hun sagde ved sig selv, blot jeg rører ved hans kappe, bliver jeg frelst. Amen. Og frelse er ikke kun at blive født på ny, men frelse er også at blive lægt. Frelse er for sund sind, frelse er en række forskellige ting, som vi ikke skal ind på nu. Men hun behøvede frelse, hun behøvede lægedom, og hun begyndte at tale til sig selv. Før så vi, at hun tænkte, men hun tænkte ikke bare ligesom at holde det for sig selv. Nej, hun begyndte at tale. Hun sagde ved sig selv, blot jeg rører ved hans kappe, blot jeg rører ved ham, så bliver jeg frelst. Blot hvis jeg kan få fat på kappen, så bliver jeg frelst. Så hendes tro, hendes forventning, hendes tillid, det var ikke, at der ikke skete noget. Det var ikke, at jeg prøver at se, hvordan det kommer til at gå. Det var ikke, at jeg håber på, at han kommer forbi, så han kan sige noget til mig. Nej, hun ville frem og røre ved kvasten på hans kappe. Hun ville frem, og så ville hun tage fat i Jesus, og så ville hun rykke sin helbredelse til sig. Fordi hun havde en oplevelse af i sit indre, at hvis andre kan få det, så kan jeg også få det. Hvis andre har ret til det, så har jeg også ret til det. Hvis Guds søn giver det til nogle, så giver han det også til mig. Hvis Guds søn er barmhjertig og nåderig og fuld af styrke, så er der styrke nok for mig at få. Så er der frelse nok for mig at modtage. Så er der lægedom for mig at få fra ham. Amen. Og så begyndte hun at tale, og så begyndte hun at tale, og så begyndte hun at tale. Og hvad skete der? Da hun lyttede mere og mere, og så blev hun fyldt i sit indre menneske med, at jeg ved, at når jeg rører ved kvasten på hans kappe, jeg ved, at når jeg rører ved ham, så bliver jeg elect. Hvad kom op og ud af hendes mund? Ikke vantro, ikke håbløshed, ikke opgivenhed, ikke mismod, ikke at det går nok ikke, nej, men alt er muligt. Så når jeg rører ved ham, så får jeg mit under. I dag skal jeg røre ved Jesus og have mit under. I dag skal jeg røre ved Messias og få mit mirakel. I dag skal jeg være lægt fra alle mine lidelser og alle mine plage. Jeg skal vandre ind i hans herlighed. Amen.
Så vi ser her, da hun talte, og så skete det. Så hun sagde ved sig selv, hun bekendte ordet, hun bekendte ordet, hun bekendte ordet. Og ved du hvad ordet gjorde? Ordet det, hvad vi taler om, det iler mod sit mål for at indfri de løfter, Gud har givet det. Og hun havde hørt på løfterne, hun havde hørt, at de var for andre, og nu tog hun fat i det og sagde, hvis det er for andre, så er det også for mig. Og så begyndte hun at tale i linje med det ord, og så begyndte hun at strække sig efter, hvor findes Jesus? Hvor kan jeg finde ham fysisk? Hvor kan jeg lægge mine hænder på ham og rykke ud det, som han har lovet og givet til så mange andre? Jeg vil også have min del. Så lad os gå ind i Lukas kapitel 8, og så se på kvinden med blodgang der. Fordi hun bliver fuldstændig lægt. Hun bliver øjeblikkeligt omgående lægt fra sin plage. Og der er en årsag til, at hun bliver det. Så lad os prøve at læse og se, hvad der står fra vers 43 i kapitel 8 i Lukas. Og der var en kvinde, som havde lidt af svære blødninger i 12 år. Havde brugt hele sin formue til læger, uden at kunne blive helbredt af nogen. Alle pengene var væk. Hele formuen var forsvundet. Hun nærmede sig bagfra og rørte ved kvasten på hans kappe. Straks standsede hendes blødning. Jesus spurgte, hvem var det, der rørte ved mig? Da ingen ville være ved det, sagde Peter, Mester, skarne trykker og trænger dig jo. Men Jesus sagde, der var en, som rørte ved mig. Til jeg mærkede, at der udgik en kraft fra mig. Da nu kvinden så, at det ikke var forblevet ubemærket, kom hun bævende, faldt ned for ham, og fortalte i hele folkets påhør, hvad grunden var til, at hun havde rørt ved ham, og hvordan hun straks var blevet helbredt. Men han sagde til hende, datter, din tro har frelst dig, gå bort med fred. Du ved, der er en nøgle i den her kvindes helbredelse, som er helt enorm. Først så hører hun om det, og får en oplevelse i sine tanker af, at hvis andre kan jeg. Så hun tænker på det, hun håber på det, så begynder hun at tale i linje med det, hun siger ved sig selv. Men hun lader det ikke være der. Da troen er født i hendes indre menneske, så handler hun på troen i sit liv. Så hun kommer hen til Jesus. Hun nærmer sig bagfra. Hun rører ved kvasten på hans kappe, og straks, umiddelbart omgående, så stopper hendes blødning. Og du ved, Jesus vender sig rundt og siger, hvem rørte mig? Peter siger navnet, Jesus, stop nu, skarne trænger dig, alle rører ved dig. Jesus siger noget, som er meget bemærkelsesværdigt her. Så siger han, der var en, som rørte mig. Det var ikke bare en, som ligesom knuppede sig op, det var ikke en, som var i mængden. Der var en, som tog noget. Der var en, som gjorde krav på det, jeg har. Der var en, som ville have fat i lægedom fra mig. Der var en, som rykkede noget til sig. Hvad var det, vi så for? Vi så, at Jesus siger sådan her, at vi skal søge Guds rige og hans opstandelseskraft. Først skal vi søge ham, og når vi søger ham, så gives alt andet os i tilgift. Så hvordan skal vi søge? Vi skal søge, som kvinden søgte. Vi skal tage fat omkring og rykke til os med en oplevelse af, at jeg vil virkelig have det. Jeg kommer ikke til at slippe det. Jeg kommer ikke til at give mig. Jeg kommer ikke til at få noget andet, eller få noget dårligere, eller få en lille smule. Jeg vil have alt det, Gud har for mig. Hun ville have hele sin lægedom. Hun havde håbet på det. Hun havde fantaseret det. Hun havde talt det med sin mund. Og nu klemte hun sig ind i skarne, og så rørte hun og rykkede lægedom til sig. Hun tog fat i Jesus. Jesus siger, der var en, som tog noget fra mig. Der var en, som tog noget fra mig, til jeg mærkede, at der udgik en kraft fra mig. Når alle de andre rørte ved Jesus, så gik der ikke kraft ud. Peter gik sammen med ham. Peter var skulder mod skulder. Peter, altså man var i mængder, hvor det var svært at komme og trænge sig frem. Så skare var omkring ham. Der var bare ikke nogen kraft, der gik ud. Hvorfor? Fordi der var en person, hvis tro tog kraften fra Jesus. Jesus siger sådan her. Han siger til hende, men han sagde til hende, datter, din tro har frelst dig. Gå bort med fred.
Hvad er det, Jesus siger? Jesus siger, at hendes tro har frelst hende. Han siger, din tro, datter, tog det fra mig. Din envished, din måde at holde dig til målet og ikke vil slippe det, før du har fået, hvad du ville have, tog det fra mig. Din iver, din tro, din udholdenhed, din entusiasme rykkede det til sig. Amen. Din tro, siger han til kvinden, har frelst dig og gjort, det er sådan, at da du rørte mig, så var kraften nødt til at udgå fra mig, fordi du ville have den og ind i dit liv og læge dig. Så Jesus, han har skænket dig alt. Men hvad må vi gøre? Vi må tage det. Guds nåde flyder. Men hvad må vi gøre? Vi må tage den. Guds rige er der. Men hvad må vi gøre som troende? Vi må rykke den til os. Guds favør har du, men hvad må du gøre? Du må tage den og hive den ind i dit liv gennem din udholdenhed, din envished, din tillid, din tro til Guds løfter, din tro til din far i himlen på, at han indfrier sine løfter i dit liv. Tak fordi du var en del af udsendelsen i dag. Fordi du tog imod Guds ord i dag. Fordi du så den her kvindes liv og så, at hvis det kunne ske i hendes liv, ved du hvad så er jeg overbevist om, at så kan det også ske i dit liv. Jeg tror, det kan ske i mit liv. Så jeg vil se, at Jesus kigger på hende og siger, kvinde, din tro har frelst dig. Det vil sige, det var selvfølgelig ham, der gav frelsen. Det var ham, helbredelsen kom fra. Men det var hendes tro. Det vil sige, hvis hun ikke havde strukket sig frem og rørt ved Jesus, så har hun aldrig fået sit mirakel. Så der er en del, Gud allerede har gjort. Og så er der en del, du og jeg som troende behøver at gøre i vores liv. Nemlig at strække os frem, gribe fat i Jesus og rykke himlen til os. Amen. Det er, når vi beder, Fader vor, så beder vi om, at Guds rige må komme. Komme dit rige, ske din vilje. Men hvad er det, vi må? Vi må træde ind i, at Guds rige kommer. Vi må sætte tro til, at Guds rige kommer. Vi må forvente os, at Guds rige kommer. Og så må vi strække os frem og med vores hænder rykke Guds rige til os. Amen. Hvad er det, Jesus siger? Han siger, at Guds rige kommer til dem, som tager det med storm. Stormer Guds rige og river Guds rige til sig. Så jeg tror hele mit hjerte, at du og jeg, som troende i dag i 2013, behøver at storme Guds rige for at rykke himlen til os. Vi behøver at blive kristusimitatører og ligne Jesus på alle områder af vores liv. Jesus går rigtig, rigtig langt. Paulus går rigtig langt. Og du ved, Bibelen siger sådan her, at det er ikke længere os, som lever, men det er Kristus, som lever i os. Amen. Og hvis Jesus lever i os, så synes det, så ses det, så virker han med sin kraft og med sin herlighed, så kan han tegn under mirakler igennem dit og mit liv i dag. Så lad os være som den her kvinde og strække os frem, ikke bare høre ordet, men memorere ordet, tale ordet, grunde ordet, håbe på ordet, strække os efter ordet, tro ordet, og så se det gå i opfyldelse i vores liv, når vi rykker himlen til os. På søndag kl. 18.00 på Kløvermarksvej nummer 4, der rykker vi himlen til os, og du er meget velkommen til at deltage. Så kom og bliv velsignet. Mød op og få en berøring af Guds Helligånd i dit liv. Mercy reigns and we fall down, we fall down, we fall down on our knees. Mercy reigns and we fall down, we fall down.